til fysik med Ida. Nu skal vi måle lydens fart. Der er meter mellem mikrofonerne. Den skal stå på start/stop. Nu er den der. De 2 lamper skal lyse, så ved man, den er klar. Nu har vi et resultat. Så trykker man på select og venter på, at den lyser, og så er den klar. Så slår vi. Resultat. Vi noterer det. Man trykker select, og pærerne lyser, og så er vi klar. Og så finder vi gennemsnittet. Nu skal vi regne millisekunder ud til sekunder. Og nu skal vi regne lydens hastighed ud. Det gør vi ved at sætte vores tal ind i formen, vi ser lige her. Først tager vi afstanden, som er 1 meter, og dividerer det med tid i sekunder. Og så har vi lydens fart i meter i sekundet. Vi fik lydens hastighed til at være 370, men det var lidt upræcist, for den rigtige fart, den er nemlig 340 meter i sekundet. Sådan måler vi lydens fart. Tak for denne gang.